Mange tak for det. Jeg har glædet mig meget til at komme i dag, fordi jeg faktisk betragter diakonuddannelsen som en teologisk uddannelse. Fordi hvad er det, der adskiller diakoner fra andre, der selvfølgelig også har deres faglighed i god behold? Det er jo, at man lægger et teologisk skær eller et perspektiv ind over sin uddannelse, og dermed jo også tænker teologisk om sit arbejde og om det, som man står midt i. Og det er så det, jeg vil prøve at give mit bidrag til i dag. Hvordan kan vi ud fra diakoniens perspektiv, hvordan kan vi der tænke om diakoni i kirke og kommune? Og jeg ved, at jeg har allerede fået nogle henvendelser, der siger, det der med kommunen, det havde vi godt nok ikke lige tænkt på. Men mit ønske, det er, at vi kan prøve at binde tingene sammen, i stedet for at adskille det. Og jeg vil gerne begynde med et citat af en svensk teolog, præst og poet, der hedder Olav Hartmann. Han siger sådan her et sted om gudstjenesten. Man går ikke hjem fra gudstjenesten. Man går hjem og fortsætter den. Kirkemurene er bare en beskyttelse mod regn og vind. Kirken slutter ikke der. Gaderne er kirkens sideskibe. Fabrikkerne er kapel, og torvet er forgården. Gudstjenesten foregår også der. Alteret i kirken er det sted, hvor alt dette som brød og vin får sin dom og velsignelse. Murene mellem alteret og arbejdet må ikke skygge for udsigten og ikke forhindre processionen mellem det ene sted og det andet. For Guds lov og evangelium har omsluttet det alt sammen under en eneste hvælving. Jeg ved ikke, hvordan I synes om det her citat, men jeg er vild med det. Fordi jeg synes, det faktisk er ekstremt flot og meget præcist. Og set i lyset af vores tema her i eftermiddag, diakoni i kirke og kommune, så kunne man måske sige det på den måde, man går ikke hjem fra en gudstjeneste, men man går ud i kommunen og fortsætter den. For kirken ligger jo i kommunen, og vores hjem ligger måske endda ligefrem midt i kommunen. Kommunen har jo et kirkekontor. Nej, det har det ikke. Det har kirken. Men kommunen har et kommunekontor. Og i de større byer et rådhus. Kommunen har en kommunalbestyrelse, som vi vælger for 4 år ad gangen. Alle sammen. Og lederen af kommunalbestyrelsen kalder vi borgmester, og er i de fleste kommuner den eneste fuldtidsbeskæftigede politiker. Så er der jo også det der med antallet af kommuner. Er der en ting, der er sikkert i Danmarks historien efter middelalderen, så er det, at antallet af kommuner hele tiden skrumper. Til gengæld bliver de så også hele tiden større. I 1970 var der 275 kommuner i Danmark. I 2007 blev tallet reduceret til 98, som følge af den tidligere regerings strukturreformer. Jeg gætter på, at mange af jer har følt, og måske stadig føler, denne udvikling på jeres egen krop. Enten som borgere eller som ansatte i kommuner, hvor der hele tiden bliver omstruktureret. Og I får at vide, at I skal være omstillingsparate, og I oplever, at alting er i processer, og det virker som om, at de aldrig slutter.
For i vores velfærdssamfund spiller kommunen jo en hovedrolle. Hovedopgaverne er folkeskolen, børnepasningen, ældreplejen, sundheden, socialforsorgen, folkeregistret, arbejdsmarkedet, miljøet og teknikken, redningsberedskabet, museer, biblioteker, forsyning af el, vand og varme. Jeg gætter på, at mange af jer som diakoner arbejder måske inden for nogle af de her kommunale områder. Kommunen er jo det fælles. Det er mærkeligt, at i Danmark vil vi ikke betale skat, fordi det er jo det, der får det fælles til at fungere. Kommunerne begyndte at se dagens lys i middelalderen, og er sammen med kirkesognet en af de mest grundlæggende og gennemgående strukturer i det danske samfund. Sammen med kongehuset og sammen med militæret. Er der noget, der holder Danmark sammen, så er det kirken, kommunen, kongehuset og militæret. Ved indførelsen af grundloven i 1849, der blev kommunernes selvstændighed til at fastlægge sine opgaver lovfæstet og underlagt statens tilsyn. Det ved I sikkert meget bedre end jeg. Det blev begyndelsen på det Danmark, som vi kender, med det lokale, decentrale folkestyre, det kommunale selvstyre. Det, som vi kender i dag. Og det var interessant nok også i 1849, at folkekirke blev folkekirke. Eller sagt på en anden måde, at evangelisk-luthersk kirke blev folkekirke her hos os. Det var grundloven og den nye grundlov, der opfandt begrebet folkekirke, så det svarede til begrebet folkestyre, og så begrebet folketing, og lidt tidligere folkeskole. Folkeligt skulle alt nu være, samfundet skulle organiseres nedefra og ikke oppefra. Og derfor behøvede man kommunerne i folkestyrets tjeneste, og man behøvede folkekirke i de døbtes tjeneste. Det interessante er også, at selve ordet kommune, det kommer af det latinske communio, der betyder fællesskab, og som går tilbage til det græske ord koinonia. Og nu er I jo diakoner og uddannet i diakoni, så I ved selvfølgelig, at ordet communio og koinonia, det kommer et bestemt sted fra. Det kommer fra Nye Testamente og fra vores folkekirkelige baggrund. Hos Luther og Melanchthon, der kaldes kirken på latin Sanctorum Communio, de helliges fællesskab, eller fællesskabet om de hellige ting. Og ordet koinonia, som i Nye Testamente oversættes med fællesskab, det betegner jo dels fællesskabet mellem de døbte i menigheden, men det betegner også den fællesskabsgave, som Paulus begynder at samle ind, da han i Antiochia opdager, at menigheden i Jerusalem ikke kunne klare dagen og vejen. Så opfordrer han til, at man tager en kollekt, som skal være udtryk for det fællesskab, som man allerede har i den fælles brødsbrydelse og i den fælles nadverfejring. Og derfor bruges ordet koinonia, fællesskab, i Nye Testamente også om fællesskabet i nadveren. Fællesskabet mellem menigheder, fællesskabet i nadveren og fællesskabet i tjenesten for de fattige, der har behov for det, det er det samme. Det åndelige og det materielle hænger sammen. Min pointe er her indledningsvis, og derfor vil jeg trække jer igennem den her lidt måske historie om kommunen i Danmark. Det er at sige, at både sprogligt og historisk er der en vis form for parallelitet mellem kirke og kommune. Nemlig, synes jeg, den parallelitet, at begge områder nyder stor tillid
som institutioner i vores samfund. Nok kan der er til dukke historier op i pressen om hjemmehjælpere, der snyder, eller pædagoger, der glemmer et barn på legepladsen og lukker institutionen og går hjem før lukketid. Eller vi kan møde historier i pressen, der fortæller om en præst eller en kirkebetjening, som ikke gør deres arbejde sådan, som man ønskede det, eller havde tillid til, at man ville gøre det. Men vil jeg hævde, de her historier, som vi kender fra pressen, det er enkelthistorier, der ikke må skygge for den almindelige dagligdag, hvor tingene fungerer. De er kun interessante, de her historier i pressen, fordi de er undtagelsen, der bekræfter reglen. Det afgørende er jo nemlig, at medarbejdere i kirke og kommune gør deres arbejde godt, at de her institutioner fungerer, og at vi som borgere og som medlemmer af kirken har tillid til, at andre bidrager til det fælles, ligesom vi selv gør det og ønsker at gøre det. Læg her mærke til ordet fungerer. At kommunen fungerer. At kirken fungerer. Det implicerer nemlig ikke kun, at vi skal tale om kirke og kommune som noget, der har en identitet. Noget, som er. Men at kirke og kommune træder i karakter, når vi handler. At både i kirke og kommune, der skal fungere, der er det handlingen, der er i centrum. Både kirke og kommune bliver til gennem handlingen. Det, som bliver til, det der skaber kirke, det er jo, når gudstjenesten sker. Og hvornår sker gudstjenesten? Det er, når ordet bliver forkyndt, når dåbens vand bliver øst af en hånd over et hoved. Det er, når vi knæler i fællesskab omkring et nadverbord og får rakt dåbens sakramenter i form af nadverens brød og vin. Gudstjenesten bliver til, når vi synger, når vi beder, når vi handler, fordi vi har tillid til, at i gudstjenesten handler Gud først med os. Eller når der undervises, eller når kirken viser diakonal tjeneste, eller når ordet bliver delt i mission. Også kommunen bliver til i handlingen. Når børnene får en god undervisning, når de bliver udfordret i børnehaven, eller når de bliver passet ordentligt på og stimuleret i vuggestuen, eller når vi tager vare på de ældre. Identiteten i kirke og kommune bliver til igennem handlingen. Det er først, når der sker noget, at kirken er til, og kommunen er til. Vi kender en kirke og en kommune på, at der er mennesker, der gider at lægge krop til kirken og lægge hænder til diakonien. Hvis der ikke sker noget, så bliver kirke og kommune til det, som nogen kalder de dødes rige. Nu håber jeg, at I vil sige, ligesom mine døtre: Far, du lider af sammenhængende billeddannelse i et meget ubevogtet øjeblik. For når du ser den her tætte sammenhæng eller forbindelse mellem kirke og kommune, så skal man da have lidt god fantasi. Mit svar vil være til mine kære døtre, at her taler farmand teologisk, som en god folkekirke lutheraner. Og jeg kan føre bevis for min påstand ved at henvise lige netop til en af kirkens allervigtigste opgaver, nemlig til diakonien. Til diakoniens helt centrale og afgørende teologiske plads som bindeledet
mellem kirke og kommune. Hvad mener jeg med det? Jo, det helt centrale i folkekirkens selvforståelse, selvom præster og biskopper og menighedsrådsmedlemmer måske en gang imellem kan glemme det, det er, at omsorgen for de fattige, diakoniens tjeneste, hører med til kirkens evangeliske opgave, som varetages af det åndelige regimente. Ordet forkyndes i handling. Både mundens sproglige handling i prædikenen og håndens materielle handling i omsorgen. En af de store reformatorer, og som vi her i Danmark skylder, at vi overhovedet har en evangelisk luthersk kirke, nemlig Johannes Bugenhagen, han siger det et sted ekstremt klart, bedre end teologer kan sige det i dag. Han siger det på den her måde: vil vi være kristne, må vi bevise det ved frugter. Da vi ikke beskæftiger os med munkevæsenet og opdigte gudstjeneste, som Gud ikke har givet os befaling om, så må vi være beskæftiget med den rette gudstjeneste, det vil sige med troens rette gode gerninger, som sandt er befalet af Kristus, nemlig at vi tager os af næstens nød. Citat slut. Det her citat eller udsagn fra den danske folkekirkes reformator Bugenhagen i 1536, det flugter meget fint med Luthers eget udsagn om, at vi skal forstå hinanden som hinandens daglige brød. Vi er hinandens daglige brød. Der er en klar forbindelse mellem det at dele brødet i hverdagen og så gudstjenestens forkyndelse af måltidet ved Herrens bord. Eller Grundtvig kunne sige det på den her måde om at bryde brødet i hverdagen, som det han kalder evangeliets ekko ude i hverdagslivet. Jeg kan også godt lide det udtryk. At bryde brødet i hverdagen er evangeliets ekko i hverdagslivet. Bugenhagens synspunkt finder støtte hos Luther, der et andet sted siger det sådan her: hvad du gør eller du undlader at gøre mod din næste, det skal regnes for gjort eller undladt at gøre mod Gud. Det, som du gør mod din næste, eller det, du undlader at gøre mod din næste, det gør du mod Gud. Vil du nu tjene Kristus selv og sørge for ham, så har du din næste for dig. Gå hen og tjen ham, så finder du visserligt Kristus hos ham. Det er fordi, at vi ikke tjener vores næste, at vi har glemt, hvad der er gudstjeneste, at vi så har brug for gudstjenesten. Men der er ikke noget skel imellem gudstjenesten og tjenesten i hverdagen. De er to sider af samme sag. Hvad der sker i kirken og hvad der sker i kommunen, det er i principiel forstand det samme, hvis vi går til den lutherske måde at tænke om kirken og samfundet på. Vi er så vant til at dele det op, at det, der foregår i kirken, er noget særligt helligt og noget særligt anderledes end det verdslige, der foregår ude i samfundet. Luthers påstand er den modsatte. At det, der skal foregå i samfundet, det er, at vi skal tage os af vores næste, så verden kan blive fuld af gudstjeneste. Her er vi ved kernen for mig at se i evangelisk luthersk tro. Mennesket, vi, kan hvile i troen på, at Kristi frelseshandling i opstandelsen er os nok. Og netop derfor er vi befriet til at bruge al vores frihed og energi på at handle i verden. Vi er blevet befriet fra at tænke og gruble over, om det vi nu gør, også skal skabe os frelsen. Nej, siger Kristus.
Min tillid til dig er dig nok. Gå så ud og handle i det samfund, hvor du hele tiden møder de næste. I den forstand vil jeg sige det på den måde, at menighedens fællesskab får diakonal karakter. I menigheden træner vi og lærer vi, hvad det vil sige at have rettet blikket ind over for næsten. Derfor begyndte man også i de lutherske menigheder på Luthers tid som noget helt nyt at sætte fattigbøsser op i kirkerne, sådan at man skulle begynde med at handle næstekærligt i kirken for at kunne gå ud i samfundet. Problemet er, at vi har glemt, hvad fattigbøsserne er til for, eller kirkebøsserne. Vi ser det ikke som en del af den liturgiske handling. Vi ser det som noget, vi hurtigt skal gå forbi nede ved døren. Reformationen støttede den almindelige praksis, at fattigforstanderne blev udpeget af bystyret, og det blev øvrigheden, altså borgmesteren, som overtog ansvaret for de fattige i pagt med senmiddelalderens idé om byen, det vil sige om kommunens selvforvaltning. Eller sagt på en anden måde, kommunens omsorg for de fattige begyndte i kirken og begynder med kirken. Hermed møder vi den grundtanke, som er helt afgørende for folkekirkens lutherske forståelse af sin egen opgave i samfundet, at det almindelige præstedømme, det at vi er døbt, og det almindelige dagligdags liv, det hænger sammen og skal leves i ansvarlighed over for vores næste. Det verdslige liv er ikke en fortabelseshistorie, eller en historie, hvor alting bare går den forkerte vej. Det verdslige liv er hos Luther noget positivt, nemlig det liv, hvor Gud har sat os i kald og stand over for næsten. At vi der skal udøve Kristi næstekærlighedsgerning, som om det er vores egen. Og når det leves i ansvarlighed over for næsten, er det gudstjeneste. Det verdslige og det åndelige er hinandens forudsætning. Dermed sætter reformationen en kraft i gang, som vi kalder sekularisering, som er en vedvarende proces, der er karakteriseret ved, at vi hver enkelt er myndige borgere og skal leve op til, hvad det vil sige at være myndige borgere ved at tage os af næsten der, hvor vi er. Luther kan sige det på mange forskellige måder. Jeg holder særligt af hans omtale af i den store katekismus, af det her med, giv os i dag vort daglige brød. Luther siger det på den her måde. Den måde, vi skal holde bønnen, giv os i dag vort daglige brød i live på, det er, at vi skal mindes om, at vi hele tiden er udfordret til at tage os af hinanden. Og det, som er indholdet af bønnen, det er, at fyrsten, han skal mindes om, at hans opgave er at holde fred i landet, sådan at bønderne kan dyrke deres marker, sådan at der kan komme korn nok til at bage brød, så vi ikke skal sulte, og sådan at der er fred nok på torvet, så brødet kan sælges uden over og for mange renter. Og siger han så, problemet med fyrster er, at de glemmer, hvad de har deres rigdom til. De tror, at rigdommen og magten er for deres egen skyld, og ikke for den svage skyld. Og for at minde fyrsten om det, så skal vi præge vores mønter, ikke med de saksiske våbenskjolde, men et billede af et brød. Så radikalt, så politisk, så medmenneskeligt kunne Luther tolke en meget almindelig bøn, giv os i dag vort daglige brød. I den forstand er hele den lutherske teologi en teologi om, hvordan vi skal tjene hinanden som næste. Hvis vi med sekularisering mener, at præsteskabet mister magt
og indflydelse over det, som retteligt bør reguleres af fornuften og samvittigheden i det verdslige regimente, så er vi kommet ind i den rigtige forståelse af, hvad sekularisering er, nemlig at reformationen frisætter os som myndige borgere, der har medansvar i kirke og samfund. Men problemet med sekulariseringen er blevet i dag, at den er slået over i noget, som man kunne kalde sekularisme. Nemlig at sekulariseringens frisættelse, og det her med, at der skulle være en sammenhæng imellem kirke og kommune, mellem kirke og samfund, er slået over i det modsatte. Nemlig at vi har så travlt, ikke mindst i den offentlige debat, med at adskille kirken fra kommunen. At adskille kirken fra staten. At adskille det verdslige fra det åndelige. At adskille troen fra livet. At adskille troen fra gerningerne. Sekulariseringen er for mig at se ved at slå over i en negativ side, som vi alle sammen må arbejde med, for at holde fast i den oprindelige sekulariserings positive sider. Hvad mener jeg med sekularismens negative sider? Jeg skal bare give 4 enkelte eksempler på det, fordi min tid er ved at være gået. For om 10 minutter, så er der tid til spørgsmål til det, jeg fik sagt, eller det, jeg burde have sagt. Hvad er det, som vi kan kalde sekulariseringens negative sider i dag? Jeg vil sige det på den her måde. Sekulariseringens negative sider er den store glemsel. Nemlig, at vi som samfund har glemt den bibelske fortælling. At vores børn og unge ikke kender til bønnen. Ikke kender til de bibelske fortællinger. Ja, vi måske selv ikke engang kender dem rigtigt, når det kommer til stykket. Den store glemsel i det bibelske, i den kirkelige tradition, at vi har glemt, hvad det vil sige, at tingene hænger sammen. Det er det første, den store bibelske og kirkelige traditionelle glemsel. Det andet udtryk for, at vi har mistet sammenhængen i den oprindelige tanke om sekularisering, det er, at jeg vil sige, at vi i dag lever stykkevis og delt. Forstået på den måde, at vi bliver hele tiden pisket til at være eksperter på stadig færre områder og på stadig mindre områder. Jeg kunne godt tænke mig at bruge et billede, at forholdet mellem kommune og kirke, det er uden adskillelse og uden sammenblanding. For det andet, insisterer på, at samtale og møde med mennesker er vigtigere end skriftlig korrespondance. Jeg ved ikke, hvordan I oplever i de offentlige institutioner i øjeblikket, men jeg oplever på Aarhus Universitet, at hele administrationen bliver opbygget efter, at vi skal være på mails døgnet rundt. At vi kommunikerer ved hjælp af mailsystemet, uden at mødes. Der skal insisteres på, at samtale og møde med hinanden er vigtigere end skriftlig korrespondance. Det kan godt være, at vi er træt af alt for mange møder. Og det kan også godt være, at antallet af møder skal sættes ned. Men hvis alternativet er, at alting bliver skriftlig korrespondance, og alle offentlige institutioner skal have en mailpolitik, fordi vi ikke kan finde ud af at omtale hinanden ordentligt i mail, så er der ved at være noget galt. For det tredje, bring mennesker sammen i fællesskab, så din institution bliver en modbevægelse til den opdel og fragmentering af hinanden, vi oplever i det moderne samfund. Insister på, at mennesket er uperfekt, men alligevel ikke er en idiot. Insisterer på, at den åndelige og materielle dimension hører med i et hvert menneskeligt forhold. Og at hvis man kun prøver at tilgodese den ene, så kommer den anden ikke til sin ret. Og dermed håber jeg at have kunne imødegå mine små døtre, som ikke er så små længere, og kunne have føre bevis for mit, kan man sige, sammenlignende billeddannelse i et meget ubevogtet øjeblik.
Og så vil jeg minde jer om Olav Hartmann, der sagde, man går ikke hjem fra gudstjenesten. Man går hjem og fortsætter den. Måske i kommunen. Kirkemurene er bare en beskyttelse mod regn og vind. Kirken slutter ikke der. Gaderne er kirkens sideskibe. Fabrikkerne er kirkens kapel. Og torvet er kirkens forgård. Gudstjenesten foregår også der. Alteret i kirken er det sted, hvor alt dette som brød og vin får sin dom og velsignelse. Murene mellem alteret og arbejdet må ikke skygge for udsigten og ikke forhindre professionen mellem det ene sted og det andet. For Guds lov og evangelium har omsluttet det alt sammen under en eneste hvælving. Og så er jeg i tvivl om, jeg skal sige tak for opmærksomheden eller ammen, men de hører vel også sammen, de to udtryk.